Så han blev beskyldt i 2014 for pædofili mod børn. Folk, der er uskyldigt dømt, som har tilstået til noget, de ikke har gjort, har et meget sværere psykisk trang efter sagen. Selvom de bliver frikendt, så kører det på dem på en anden måde. Det psykiske sår er bare så råt i så lang tid i forhold til folk, der kan lægge skylden på en anden. Malte på det tidspunkt i 2014 var 22 år gammel, og han var flyttet til New York. Han var pædagogstuderende i Danmark og flyttet til Manhattan for at leve virkelig sin livsdrøm. Og jeg tror, han virkelig elskede at være der. Han havde været der i omkring 5 måneder. En syg person besluttede sig for at beskylde ham for noget, han ikke havde gjort. Hvis I siger, at jeg har gjort det, og det på video, jamen så må jeg have gjort det, men jeg har ingen hukommelse af, at jeg har gjort det. Og jeg åbner døren og siger til ham på dansk, at hej Malte, jeg hedder Jane, og jeg bliver i kontakt med din familie, og hvis det er okay med dig, bliver jeg din forsvarsadvokat. Malte omkom ved døden, fordi at jeg tror, de bare ødelagde ham så meget, at han siger, at jeg kunne ikke tage det mere.